Det er søndag eftermiddag herovre i Washington D.C. Jeg prøvede at ringe her til morgen, men der var ikke nogen, der svarede, så I får en video i stedet for. Jeg skal op i den der, det der monument, I kan se i baggrunden, The Washington Monument, om en halv time. Der er omkring 500 fod op. Vejret er udmærket, det blå himmel, rimelig lummert. Halvkoldt. Hvis jeg lige drejer 190 grader, 180 grader, så kan I se i baggrunden Capitol-bygningen, hvor kongressen holder til. Så det er jo alt sammen meget spændende. Så når jeg er til toppen af Washington, 500 fod af udsigten på, så det tog omkring en halv time op og ned. Det var vel 10 minutter deroppe og gik lidt rundt og tog billeder og tog en video. Så her vi står vi nede ved foden af den. Vi prøver at pan op. Jeg ved ikke om man kan se spidsen. Så når jeg op til Lincoln Memorial. Det er her vi kan se i baggrunden. Jeg tror ikke, han var så stor i virkeligheden. Men imponerende til han derude.